Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Dag Hækker Stokkanal. Her har vi IC3-toget 52-15'eren med røde dør 54-15'eren og røde dør og 50-15'eren og 52-06 med røde dør 54-06 og røde dør og 50-06. Navngivet Christina Svends datter af IC3-tog. IC3-toget med røde dør 50-06. Navngivet Christine Svendsdatter 50-06 her IC3-tog. Husk at smide den video et kæmpe double like. Og mit navn var det ikke, Gørs Dukkenhæl. Herfra Horsens Banegård. Året 2020.